vinker. Vil du lykke? Nå, nej. Hvad er det sådan, nu? Nej. Jeg spurgte slet ikke. Min kære Solvej. Du er som... som blomsten i maj. Og du har ej forandret dig. Tjo hej. Og dig, der bliver du aldrig. Nikke nej. Ah, skidt. Hvad gør det? Heller en kriger, der erobrer dit hjerte. Pas på, hvad du gør. Jeg skal ikke være dronning. Du lyder som din far på soledatter. Hun siger altid. Aldrig dronning, så længe jeg lever. Hvorfor mund? Hun var vel klog og skadet. Hun har set mere end de fleste. Hun lever for Jakob og mig. Og for den nye tro. Og så er hun dagligt tæt på dronningen. Ja. Man må sige under på din ord om, at man går. Der er hun ikke selv op. Og går med ham et øjeblik. Harald, du må ikke hente mig i borddæk. Er han? Kommer han allerede? Nok om det. Det var dig, vi kom fra. Du skal være dronning. Nej. Nå, men så er det dronning af eventyret. Jeg er glad for, at du er så glad. Jeg er din mor.